Hej og velkommen til Stammtisch. Mit navn er Thomas Schumann. Min gæst i programmet i dag er Jesper Wind, Tysklands korrespondent på Weekendavisen. Velkommen til Stammtisch, Jesper. Hej Thomas, Og tak og fordi du tillykke var med med. din nye program. Jo tak. Tak fordi du vil være med. Og her der har du ligesom allerede røbet lidt om hele årsagen til, at jeg laver det her program. Du siger det nye program. For jeg har nemlig, til dem der ikke ved det i forvejen, lavet et radioprogram, der handler om Tyskland før Genau, hvis man ikke har hørt det på Radio 4. Og det er simpelthen årsagen til, at jeg i det hele taget har givet mig i kast med at lave Stammtisch nu, for Radio 4 har valgt at lukke Genau. Og som en, der er meget optaget af Tyskland og i det hele taget glad for det tyske, så kunne jeg bare mærke, at da jeg læste, at Radio 4 havde tænkt sig at lukke Genau, så det kunne jeg ikke rigtig have på mig. Så jeg har valgt at forsøge i hvert fald at komme de lyttere, der er derude, som er meget dedikeret i forhold til det tyske, til undsætning her med et program, der altså kommer til at hedde Stammtisch. Og Jesper, jeg er rigtig glad for, at du er med i det her, den første program, premieren på det, fordi du var også med i sin tid, da jeg havde premiere på Genau. Så der er sådan en fin sløjfe i det. Det er en ære. Ja. Jeg ved ikke, om du kan huske. Jo, der er noget, der dæmmer. Det er en stor ære, Thomas. Ja, jeg tror, dengang der talte vi om murens fald. Der var et eller andet, det var nok et jubilæum i forhold til murens fald, vi talte om dengang. Jeg kan huske, vi havde, fordi Radio 4 dengang, det var helt var så nyt, og de havde nærmest ikke fået sat studierne ordentligt op og så videre. Jeg kan huske, vi inviterede dig i studiet for at være med i et interview, og vi blev simpelthen nødt til at kassere det interview, fordi at lydkvaliteten var for dårlig. Jeg tror, vi endte med at invitere dig i studiet 3 gange, fordi vi blev nødt til at kassere de 2 første optagelser. Men du var altid meget tålmodig og stillede op hver gang. Nå jo, men sådan er det med os journalister, ikke? Ja. Avisen skal ud, siger vi på Weekendavisen, ikke? Og jeres lyd skal jo også ud. Det er rigtigt. Det fortæller mig også lidt om, hvor dedikeret du selv er i forhold til det tyske, at du vil stille op til sådan et program så mange gange, og ikke bare sagde, at det var for meget bøvl at stille op. Du har været med fast gæst, eller semi-fast gæst. Du har været med rigtig, rigtig mange gange i Genau, og jeg har altid virkelig nyt at have dig med, fordi du har så meget indsigt og vid og sjove sådan indsigter i det tyske. Så ja, endnu en gang, jeg er meget, meget glad for, at du vil være med her i Stammtisches premiere. Jamen tak. Jamen, tak. Jeg kan sige, hele projektet her med Stammtisch, det er for mig at se, det er for mig sådan et eksperiment, om jeg kan få det til at give mening. For grunden til, at jeg i sin tid stoppede med at lave Genau, det var fordi, jeg flyttede til Kina. Så lige nu, der sidder jeg heller ikke i Danmark og laver det. Jeg sidder i Kina og har en forbindelse her til Jesper Wind. Og ja, det var simpelthen en lidt spontan tanke, at jeg fik om at ville komme lytterne, altså de folk derude, som er meget optaget af Tyskland. Jeg ved, der er faktisk en del derude, som er optaget af Tyskland. Jeg vil prøve at komme dem til undsætning med det her program. Men vi må lige se, hvordan det kommer til at fungere, fordi jeg har en hverdag herovre i Kina. Jeg har fået et barn for 3 måneder siden, og om det overhovedet kan give mening, det ved jeg ikke. Men jeg vil i hvert fald forsøge at udgive den her podcast jævnligt. Jeg ved ikke, om det bliver en gang om ugen. Det er mit mål i hvert fald, det skal være en gang om ugen. Men vi må se, hvordan det går. Jesper, temaet i dag, som vi skal tale om, det er, at Tyskland har fået en ny magtfaktor i tysk politik. Det kom her efter EP-valget, Europaparlamentsvalget, hvor at man kan sige, i det hele taget Europaparlamentsvalget, det var et stort fravalg af de klassiske, de regeringsbærende partier i Tyskland lige nu. SPD, Socialdemokraterne, de fik et rigtig dårligt valg. De grønne fik et rigtig dårligt valg. FDP fik sådan et nogenlunde valg, og CDU, de gik en smule frem. Men altså, ja, jeg ved ikke, det kan vi komme nærmere ind på, hvorvidt det var et godt valg for CDU. Men der var et parti, som havde debut her. Et parti, der hedder Bündnis Sarah Wagenknecht. Og jeg tænker, at vi skal prøve at finde ud af, hvem hende her Sarah Wagenknecht er i dag. Fordi som jeg kan se, tyske medier skrive om, så kan hun gå hen og blive ret afgørende for særligt de delstatsvalg, der kommer her til september, og måske på længere sigt i tysk politik også komme til at spille en vigtig rolle. Og derfor tænkte jeg, at udsendelsen her skulle handle om at prøve at få tegnet et portræt af, hvem Sarah Wagenknecht er. Jeg har tænkt sådan, om man kan lave en parallel til dansk politik, og så sige, at Sarah Wagenknecht, hun er lidt Tysklands Inger Støjberg. Køber du den, Jesper?
Det er meget morsomt, at du siger det, fordi jeg tænkte herinde, du ville ringe til mig, og jeg tænkte, hvem kunne jeg egentlig sammenligne Sarah Wagenknecht med, og jeg tænkte mig lidt om, og jeg tænkte, ja, der er ikke rigtig sådan nogle af de der hendes typer på den der venstrefløj, hvor hun befinder sig. Faktisk er Inger Støjberg den bedste parallel. Så det kan vi være fuldstændig enige i. Altså hun er en, der bærer partiet, Sarah Wagenknecht, ligesom Støjberg også bærer Danmarksdemokraterne, og brænder igennem på medierne. Mange kan godt lide og hendes humor, hun er kvik i replikken, hun virker ikke selvhøjtidelig, og så er det også en, som, altså, hun har også en eller anden form for erotisk udstråling. Jeg vil ikke sige, at Inger Støjberg har, men det har Sarah Wagenknecht i hvert fald, og som tiltrækker folk, og så har hun en helt utrolig historie bag sig, som vi måske kan komme ind på. Jamen det tænker jeg, det kan vi bare dykke ned i. Hvis man først ser et billede af Sarah Wagenknecht, så kan man måske godt se, at hun ser lidt eksotisk ud, som du også nævner, ikke? Hendes far er iraner, eller var iraner. Jeg sagde nu erotisk, men nå, det undskyld. var... Okay, ja, erotisk, eksotisk. Men hun ser også lidt eksotisk ud, fordi hun har en far, der var iraner. Netop. Og så vidt jeg har forstået, så hendes forældre, hendes mor, var østtysker, og hendes far var som sagt iraner, som studerede i Berlin. Og de mødte hinanden der i Berlin, og han skulle ligesom henover, altså han skulle igennem muren, han skulle igennem hele grænsekontrollen, der var på det tidspunkt, da Berlin stadig var opdelt. Han blev nødt til at tage hjem før klokken 12 om natten. Det er altså noget, jeg har set fra en dokumentar omkring Sarah Wagenknecht, det her. Men så hun fik også en, kan man sige, noget særlig opvækst i det tidligere Østtyskland, fordi hun også altså fra barnsben allerede mærkede, at hun var anderledes. Altså de andre børn omkring hende, de kunne godt lægge mærke til, at hun havde noget mørkt hår og en lidt mørkere hud. Og af den grund, så kom hun altid til at være den, der sådan stod lidt udenfor. Og det her i virkeligheden, det blev der sådan bundet lidt en sløjfe på i den dokumentar, jeg så. Det har også tegnet hendes, det har også været med til at forme hendes politiske karriere. Hun har tit været den, der har stået udenfor. Det ved jeg ikke, om du kan kommentere på, hvordan hun for eksempel i partiet De Linke, som er det parti, hun var i, før hun stiftede Bündnis Sarah Wagenknecht, hvad det var for en linje, hun repræsenterede der? Altså, nu er vi i 1990'erne, men jeg vil ikke godt gå længere tilbage til, hvornår jeg stødte på hende første gang, nemlig ved murens fald, fordi der skete jo noget der, som jeg synes bekræfter din tese, med at hun er en, der altid er gået imod vinden, og hun har aldrig fulgt med strømmen. Altså der i 89-90, der faldt muren så bekendt, Tyskland stod til at blive genforenet. Det kommunistiske parti var i direkte opløsning. De prøvede at skifte navn til SED, altså da de hed SED, og prøvede at skifte navn til PDS, og kunne de overhovedet fortsætte. Og lige pludselig så kom ind, mens alle de her gamle mænd og kvinder forlod de her partier, som rotterne, der forlader den synkende skude, så kom hende der Sarah Wagenknecht ind på skuden og sige, nu tager jeg sgu kommandoen. Hun stillede sig i spidsen for noget, der hed kommunistisk platform inden for det her parti her, og sagde, at socialismen stadig har en fremtid. Karl Marx er stadig vores store inspirationskilde, og så at sige hejste den røde fane, ikke? Og det gjorde hun jo vel og mærket i medierne, og medierne kunne jo tydeligt se, at hun havde et eller andet talent. Hun var der omkring 20 år, var meget, meget smuk og meget skarp og meget velformuleret. Og mange tyske medier, også i Vesttyskland, også i Danmark blev hun interviewet, de synes jo, det var interessant at tale med sådan en der sagde det modsatte af, hvad alle andre sagde, og hvad den herskende visdom var. Så på den måde brød hun igennem mediemuren der, og så fik en, så at sige, en platform, da PDS, Partei, som var efterfølger partiet til Socialistiske Enhedsparti. Det Socialistiske Enhedsparti, det blev til, PDS, Partei für Demokratischer Sozialismus, ikke? Og der blev hun så en af lederne, da det blev etableret der i starten af 90'erne. Og det var også et parti, som alle havde dømt, ville vi gå under ved de første valg, fælles tyske valg. Men de stod jo rigtig, rigtig stærkt over i Østtyskland. Og det var blandt andet på grund af Sarah Wagenknecht. Og i den tid der omkring murens fald, og hvor at
man går fra Socialistische Einheitspartei til PDS, som du siger. Der var jo, så vidt jeg har forstået, også et forsøg på, altså det parti blev angrebet meget for at være aftagerne til det herskende parti i det østtyske diktatur. Det var i virkeligheden Socialistische Einheitspartei, der i virkeligheden byggede muren, ikke, i sin tid. Og der kommer hun jo også ind og bliver sådan lidt en ubekvem størrelse nogle gange i PDS, så vidt jeg har forstået i hvert fald, fordi hun netop går ud og hejser den røde fane meget, meget højt. For eksempel går ud og forsvarer sådan noget som stalinisme, og på den måde virkelig er en hardliner på det punkt der. Og hun siger, undskyld, at hun ønsker sig DDR tilbage. Ja, hun ønsker slet ikke, at DDR skulle opløses. Det er jo sådan en ting, som jeg tror, som jeg har opdaget, at mange i virkeligheden havde et ønske om, at DDR måske skulle reformeres, altså det skulle helt klart reformeres, DDR, men de havde ikke nødvendigvis et ønske om, at det skulle opløses. Man ville gerne fortsætte med at have sin egen stat. Det var der mange, der i hvert fald havde den tanke der, og som blev desillusioneret så senere hen, da genforeningen kom. Og hun blev jo på den måde en slags, altså 10 år efter, det vi taler om her, Thomas, det er omkring starten af 90'erne, men 10 år efter, altså i starten af 0'erne, der kom jo i hele Tyskland den her nostalgibølge, det blev den her retrobølge. Det blev lige pludselig smart at snakke om de gode sider ved det gamle DDR. Der kom også den her film, der hed Goodbye Lenin, som også havde noget nostalgi over sig. Men Sarah Wagenknecht, hun er nostalgist allerede 10 år før alle andre. Altså hun er eksponent, hun er protagonist for den her nostalgi. På den måde er hun enormt god til at aflæse tidsånden, også før, så at sige, at tidsånden bliver stor og bred. Så vi har altså Socialistische Einheitspartei, som går til at blive PDS, og PDS bliver så til partiet Die Linke, og uden vi skal komme nærmere ind på selve, de tekniske detaljer omkring, hvorfor det er. Men det er fordi, det er øst og vest, der slår sig sammen der. Ja, Die Linke, det bliver en samling af øst og vest, altså, ja, vi kan lige skal gå ind i det. Det er faktisk også relevant for Sarah Wagenknecht senere hen, fordi, så vidt jeg har forstået i hvert fald, så ham, politikeren, der hedder Oscar Lafontaine, tidligere socialdemokrat, som træder ud af den Gerhard Schröder-regeringen. Han var finansminister på det tidspunkt. Han træder ud på grund af de sociale reformer, som Gerhard Schröder gerne vil gennemføre. Og han stifter så sit eget parti, går jeg ud fra. Jeg er ikke lige helt sikker omkring detaljerne, men han stifter partiet Die Linke, og PDS og Linke fusionerer sig. Og det, der så er sjovt i den sammenhæng, det er, at Oscar Lafontaine, han så senere hen bliver gift med Sarah Wagenknecht. Og er med til de fusionerer så at sige også kærlighedslivet der, ikke? Ja, så det er en virkelig politisk love story. Ja, og så vidt jeg kunne forstå, så kommer det også til at forme, hvad hun bliver for en politiker, fordi som vi har talt om indtil videre, så var hun den her sådan meget en hardliner, altså virkelig slog på trummen for kommunisme og nostalgi, som du siger. Men da Lafontaine han kommer ind i billedet, så ændrer hendes politik sig også en smule. Hun begynder i hvert fald at tage nogle emner op, som fylder meget i dag. Hun begynder at rase imod det, hun kalder venstreorienterede, livsstilsliberale, wokeismen. Hun begynder at rase over, at der er for mange i Tyskland, og det er især de grønne, hun taler om der. Og de grønne er jo et parti i fremgang, og regnes også for sådan et blødt centrum-venstre-parti. Hun raser mod de grønne, fordi hun siger, at deres tale om ligestilling og klimasag og masse ting, det er virkelig udtryk for sådan en slags livsstilssocialisme. Det er ikke ægte socialisme. Det er ikke, hun anklager de grønne for at have mistet blikket for klassekampen, for den sociale retfærdighed, men synes, det er vigtigere sådan noget med kvoter eller økologisk mad i børnehaver. Altså en masse spørgsmål, som altså det er lidt den samme debat, vi kender fra Danmark, hvor man taler om café latte-segmentet, eller hvad man siger, klidsocialister i forhold til, altså hun er den gamle skole, så at sige, ikke? Hun er ikke dem hun taler ikke de venstreorienterede fra Prenzlauer Bergs socialismen.
eller hun har mere sympati med kassedamerne, der arbejder ude i provinsen. For de arbejdere, der stadig køber kød og pølser i billigt ind i Aldi-butikkerne, for at have råd til at lave en grillaften. Så på den måde tager hun den her antivogisme til sig, og hun begynder også at tage kritikken af indvandringen til sig. Hun bliver mere og mere højlydt i forhold til at kritisere Angela Merkels åbne grænser og flygtningepolitik. Og det skaber virkelig konflikt i... Ja, hvis vi lige træder et skridt tilbage her, Jesper, fordi op gennem nullerne og sådan halvvejs ind i 10'erne, altså hun er en meget, meget markant profil på det her tidspunkt i Die Linke. Hun er en stemmeslur for Die Linke, og det går i det hele taget opad for Die Linke i nullerne og 10'erne på det tidspunkt. Men så er det rigtigt, som du siger, så kommer der et punkt der omkring flygtningekrisen 2015 med Angela Merkels Wir schaffen das, hvor det er der opstår en kløft i Die Linke mellem Sarah Wagenknecht på den ene side, og så det meste af partiet i øvrigt, hvor at hun nemlig går ud og, som du siger, kritiserer Angela Merkels kurs i altså med at være åben, altså have den her velkommenskultur, som man taler om i Tyskland, og bare tage imod tage imod flygtninge, tage imod migranter osv. Og det støder hun virkelig på hård kritik i sit eget parti. Hvad er det, hun støder på der i Die Linke? Men en stor del af Die Linkes bagland har jo en anden, altså det er jo det, man kan sige, den antifascistiske, antiracistiske tradition. Det er jo, der er jo grupper og funktioner i Die Linke, som har de her paroler med ingen mennesker er illegale, og at man skal fjerne grænserne. Ikke? Altså, der er jo mange i Die Linke, der på en eller anden måde har sympati med, sjovt nok, med den konservative Angela Merkels flygtningepolitik. Ikke? Tyskland skal være åbent for alle flygtninge og immigranter, sådan set for hele verden. Dem er der mange af i Die Linke, og derfor er der klart også modstand mod Sarah Wagenknecht. Hun er jo sådan set også i strid med sit eget partiprogram der, altså de ting, de har vedtaget der, ikke? Det er en meget liberal flygtningepolitik, som Die Linke også står for der i 90'erne og 0'erne. Den eneste grund til, at hun beholder sin rolle, sin magtposition i Die Linke, og det er jo fordi, altså hun bliver simpelthen et mediefænomen i Tyskland. Hun bliver et tv-fænomen. Altså de tyske tv-stationer kan jo finde ud af, at deres seerkvoter stiger, når de har Sarah Wagenknecht siddet på tv-skærmen i talkshow og diskuterer. De kan se, at når hun forsvinder fra skærmen, så falder deres seerkvoter også. Ikke? Og den slags ting betyder rigtig meget i vores moderne tider. Ikke? Apropos din reference til Inger Støjberg før. Ikke? Men de her populistiske figurer, både fra højre og venstre, de begynder at træde mere og mere frem. Vi ser det også. Man kan nævne mange andre eksempler. Ja, apropos... Men Tyskland er jo kendt for, og vi skal jo huske på, at Tyskland er jo kendt for at have en masse kedelige politikere. Altså, det er der, hun skiller sig ud, ikke? Ja. Apropos det, så hørte jeg også, at en af grundene til, at hun også får den der fremtrædende rolle i de tyske medier, har også igen at gøre med, den splid, der er i Die Linke, at det er jo selvfølgelig også godt mediestof, kan man sige. Der er en hændelse, som virkelig eksemplificerer den konflikt, hun er inde i med sit eget parti. Det er ved et landsmøde i 2016, hvor at en gruppe unge fra Die Linke, de går op, og så kaster de ellers en kage i hovedet på hende, så hun er totalt smurt ind i flødeskum, og jeg tror, det var måske en Schwarzwalder torte, eller et eller andet i den stil, og kage. Og det er bare igen illustrerer, hvad skal man sige, hvor meget, hvad skal man sige, hvor hård debatten, hvor hårde... Ja, hun polariserer. Enten elsker man hende, eller så hader man hende. Ikke? Ja. Og det altså, på den måde er hun et barn af den nye medievirkelighed. Ikke?
Og det kommer jo så vidt, altså det er allerede tilbage i 2016, det der tror de her fronter op, og som årene går, så bliver kløften større og større. Der kommer flere og flere dagsordner til os, hvor det er, hun tegner en anden linje, senest i forhold til krigen i Ukraine, stiller hun sig også anderledes end resten af de linke. Hun er meget, meget sådan på den fløj, der siger, ukrainerne, de skal bare overgive sig, så vi kan undgå en atomkrig, ikke? Og ja, det er så en af de seneste dagsordner, men der er også andre dagsordner, hvor at de linke bliver mere og mere utilfredse med hende, og i 2023, der er så snakken altså egentlig bare et spørgsmål om, hvornår er det, hun så træder ud af de linke, eller hvornår bliver hun smidt ud af de linke i virkeligheden. Og det er der, hun vælger at stifte partiet Bündnis Sarah Wagenknecht, eller det er formelt blevet stiftet her i tidligere i år faktisk. Det kan være, vi skal og det er jo helt vildt. Ja, hvad siger du? Det er jo helt vildt, at Tyskland nu har fået et parti, hvis navn, altså partinavnet, det er også et personnavn. Altså det har vi jo ikke set før i moderne tysk historie. Altså der har vi CDU, CSU, vi har nogle masse bogstaver forkortelser, ikke? De står så for socialdemokrater eller kristendemokrater, ikke? Men det her med et parti og et navn, ikke? Det minder mig om, altså vi havde det i Østrig for 8-9 år siden med Liste Sebastian Kurz. Men det er jo populisme i rendyrket form, at man laver et parti, som er opkaldt efter en person, ikke? Ja, og man kan sige, og det har jo så også... Ja, endda med Alternative for Deutschland, ikke? Altså, som jo er dem, der altid bliver tæsket på i forhold til at være populister, ikke? Altså, de har da trods alt fundet et navn, som ikke er en specifik person. Altså, så kunne man selvfølgelig også sige, så skulle partiet have ændret navn rigtig mange gange, fordi der er godt nok mange af deres ledere, der er blevet smidt ud, eller gået igennem årene. Ja, men men Alternativ for Deutschlands problem egentlig i forhold til tysk politik og i forhold til tysk gennemslagskraft har jo været, påpeger flere eksperter, at de er et af de højere populistiske, højre ekstreme partier i Europa, der ikke har fundet en naturlig leder. Prøv at tænke på, hvor meget Dansk Folkepartis succes havde med Pia Kjærsgaard at gøre, og man kan også tale Le Pen og Geert Wilders og så hele vejen rundt. Det har de ikke haft i Alternativ for Deutschland. Der har jo været den ene og den anden, og så er der kommet den 7. og 8. Ikke? Der kan man sige, at det tyske venstrepopulisme, de har fundet en stærk personlighed i spidsen, nemlig Sarah Wagenknecht, og i øvrigt med hendes mand, Oscar Lafontaine, som i sidevognen, ikke? Det er, hvad vi skal prøve at kigge på, hvad det så er, partiet Bündnis Sarah Wagenknecht, de står for. Og som sagt, det er jo virkelig et parti, der er profileret på deres leder, Sarah Wagenknecht, så det er jo i virkeligheden, det står lidt og falder med, hvad det er, hun mener. Men lad os prøve at kigge på hendes holdninger. Så vi har snakket om flygtninge- og indvandrerpolitikken. Hun sagde i et interview, at hun betegner sig selv som linkskonservativ. Jeg ved ikke, kan du sætte nogle ord på, hvad det er, BSV de nærmere står for? De står for, altså det sociale spørgsmål betyder meget. Altså de står for en stærk velfærdsstat med stærke gode ydelser til børnefamilier, arbejdsløshedsunderstøttelse, varmehjælp, bolighjælp, socialt boligbyggeri, den slags ting, som så at sige hører til den gode gamle velfærdsstats kerneydelser. Mange af de her kerneydelser fra velfærdsstaten, altså velfærdsstaten havde jo sin opblomstringsperiode efter 2. verdenskrig i 50'erne, 60'erne, 70'erne, 80'erne. Efter årtusindskiftet, så blev der begyndt man at skære ned på nogle af de her ting her, fordi samfundet havde ikke mere råd til nogle af de her ting her. Og det vil hun gerne have tilbage. Hun vil gerne, så at sige, reetablere den gode gamle velfærdsstat, som man i hvert fald... og så er det så spørgsmål, om det så er efter østtysk model eller vesttysk model. Men Østtyskland var jo, hedder det jo, officielt et socialistisk land, og det var jo et land med gratis børnepasning og
kvinderne kunne sagtens være på arbejdsmarkedet i Østtyskland, fordi det var nemt at få børneinstitutioner og sådan nogle ting, hvilket var meget sværere i Vesttyskland. Men på den måde står hun sådan for en god gammeldags arbejderisme og velfærdsstatstænkning, som vi også kender det fra Danmark. Men vel og mærket, hvad kan man sige, når du siger konservativ, så er det jo, når hun siger konservativ, så er det også noget med, at vi skal ikke være velfærdsstat for hele verden. Det skal ikke være sådan, at folk fra Syrien eller fra Uganda skal komme op og være en del af den her velfærdsstat og få del af de her ydelser. Det er en velfærdsstat for dem, der er der i forvejen, altså tyskerne. Og det vil sige, at der skal være grænsekontrol, og så det betyder, at der er man er ikke solidarisk. Det er ikke international solidaritet. Det er en tysk socialisme, så at sige, hun står for. Og så er der jo også i kølvandet på det knivangreb, der var i Mannheim, hvor en betjent blev myrdet af en afghansk islamist. Der har været en stor diskussion nu i Tyskland om, hvorvidt hvad man skal gøre i forhold til med reglerne med at sende folk til Afghanistan. Altså smide folk ud, som har fået afslag på deres asylansøgning, som han havde fået afslag, så vidt jeg forstod i hvert fald. Men man havde ikke sendt ham til Afghanistan alligevel. Og der forestiller jeg mig også, at sådan et parti som Bündnisser Wagenknecht ville stå hårdere i sådan en dagsorden, altså sige, her skal man udvise folk. Udvisningerne. Ja. Men det er jo en lidt søvlet debat i Tyskland, fordi hvordan skal de sende folk tilbage til Afghanistan, hvor Taliban reagerer? Retorikken er meget hård om det her, og også både fra højre og venstre og fra midten og så videre. Men realistisk set, altså man har jo ikke tænkt sig at sende folk ind med en fly og så sætte dem ud med faldskærm, eller så jeg ved ikke hvad man egentlig har tænkt sig at gøre i forhold til at sende folk hjem. Altså det klogeste, og det de kan gøre, det er at lukke grænserne, sørge for at undgå, at folk kommer ind, og det er jo også det, EU arbejder med. Men en anden ting, som også er vigtigt for Sarah Wagenknecht, det er jo det gode, gamle kulturelle og politiske samarbejde mod Østeuropa. Hun er vokset op og socialiseret i Østeuropa. Hun har selvfølgelig lært russisk i skolen, og en meget, meget, meget vigtig del af hendes retorik og hendes politiske holdninger, det er, at man kan inspirere sig mod øst, og at USA er den store fjende. Kapitalismen er en stor fjende. Altså der er meget stærk antikapitalisme, anti-amerikanisme i partiet. Så det, man forbinder med storkapitalen, finanskriserne, Goldman Sachs, Big Pharma, men også kulturelt amerikanisering, altså amerikanske produkter, forbinder hun, når hun taler og holder tale, også tit med sådan en forfladelse. Altså hun forbinder det med en kulturel forfladelse, som tyskerne skal undgå. Og en måde at undgå nogle af de her ting her på, der kommer vestfra, ikke? Det er jo blandt andet at bestemme sig mere på tyske værdier, men også østeuropæiske værdier, russiske værdier. Og i den forbindelse, så det er... Ja, i den forbindelse, der er der jo også mange, der gerne vil anklage en for at være Putin-versteher, altså en, der forstår Putin, om man vil. Altså selvom Bündnisser og Wagenknecht egentlig har taget afstand, altså de siger, at Ruslands angreb på Ukraine var en forbrydelse, men samtidig så siger de, at der skal meget hurtigt komme en fredsløsning, og i virkeligheden så er Putin, han sender signaler om, at han er klar til at finde en fred, og det var på tide, at Ukraine sætter sig ved bordet, og Tyskland skal i øvrigt holde op med at sende våben til Ukraine. Der var udspillet sig en meget besynderlig seance i den tyske forbundsdag her for nylig, hvor at Zelensky var på besøg til en genopbygningskonference i Berlin, og han holdt så tale i den forbindelse i forbundsdagen. Og der kan man så se, at ude på hver sin fløj af den tyske forbundsdag, der er der tomme stole. Ude på højrefløjen, der er det Alternative für Deutschland, som har valgt at boykotte den her tale af Zelensky. Men helt ude på venstrefløjen, hvor at Bündnisser Wagenknecht, altså de politikere, som er med i hendes parti, de havde også boykottet talen, som hun har høstet en del kritik for. Jeg ved, der var nogle tyske politikere, som var ude at sige, jeg tror det var FDP'eren Marie Agnes Strack-Zimmermann, der var ude at sige, nu har vi åbenbart 2 partier i Tyskland, som hvad skal man sige, mere eller mindre får deres ordre fra Putin.
Ja, det kan hun måske have ret i. Jeg ved ikke, om de får deres ordre. Jeg tror, at de gør de her ting, fordi de mener det. I hvert fald på venstresiden. Jeg tror, at hadet og aversionen mod USA og Vesten er så stor, at det giver sig selv mening. Det, der er interessant i forhold til deres såkaldte Putin-fascisme og i deres holdninger i forhold til krigen, om hvorvidt de anerkender det ene eller det andet, de mener grundlæggende, at ja, de synes jo ikke, det er pænt, det som Putin gør, når han slagter mennesker og børn i Bucha og Mariupol og brænder ukrainske familier levende op. Det synes de jo ikke er pænt at se på. Men deres analyse er, at krigen grundlæggende er skabt, fordi Vesten har udvidet deres interessesfære helt urimeligt østover. Så ved at optage flere og flere østeuropæiske lande i NATO, de ser det som udtryk for amerikansk imperialisme, at Polen, Tjekkiet kom med i NATO var det i 99. De ser det som imperialisme, at NATO fortsatte ekspansionen over mod Baltikum og Rumænien og Bulgarien og så videre. Nu var spørgsmålet, om Ukraine også skulle med i, så at sige, vestens folk, og der sagde Putin nej. Det har de stor forståelse for. De ser udløseren til den her krig i Washington. Og derfor er de i den grad Putin-fascister 100%, så at sige. Men de klapper der selvfølgelig ikke i hånden af de der myrderier der. Men deres analyse er den samme som den russiske, så at sige. Som jeg nævnte i indledningen her, så grunden til, at vi overhovedet taler om Besnier Wagenknecht nu, det er det resultat, hun fik ved forbundsdagsvalget, og for så vidt også de meningsmålinger, der er for tiden, om hvordan partiet står til nogle af de delstatsvalg, der kommer til at være her til september i det tidligere Østtyskland. Besnier Wagenknecht fik 6,2% af stemmerne på landsplan i Tyskland. Man kan sige, det er jo en hæderlig start, de har fået der, at få så mange af stemmerne på landsplan, og man kan sige, det ligger omkring det samme, som De Linke normalt får. De Linke ved Europaparlamentsvalget, de blev totalt udraderet. 2,7% af stemmerne, tror jeg, de fik. Ja. Så man kan sige, det ser lidt ud til, at Besnier Wagenknecht her mere eller mindre allerede er i gang med at udrydde sit gamle parti der. Men det, der er nok så interessant, det er valgene i øst, ikke? Ja, det er valgene i øst, der bliver interessante. Ja, fordi hun fik hvis man ser på landsplanen alene, så var det de der 6,2%, men hvis man ser på Østtyskland, så var det mere eller mindre konsekvent omkring de 15%, hun fik. Og det er også det, hun står til i meningsmålingerne, det partiet står til i meningsmålingerne, omkring de 15%. Og nu der er valg til delstatsvalg i Sachsen 1. september, og det samme i Thüringen. Og det er omkring de der 15%, Brandenburg. Brandenburg 22. september. Og det er omkring de der 15%, partiet står til. Og man kan sige, alene det, altså der skal man vide nogle ting omkring tysk politik, for at vide, hvorfor at hun kan få en stor indflydelse her. Altså hendes parti står til at blive tredje størst, i hvert fald i Sachsen og Thüringen. Jeg tror det er fjerde størst, de står til at blive i Brandenburg. Men vi har jo den situation, at Alternative für Deutschland står til at blive kæmpestor i alle de delstater der. Ja. Og der er ikke nogen af de andre partier, heller ikke, for så vidt heller ikke. Mener også, hun har udelukket Sarah Wagenknecht, hun vil samarbejde med Alternative für Deutschland, men alle de andre partier vil i hvert fald ikke samarbejde med Alternative für Deutschland. Og det gør det utrolig svært, kan det se ud til i hvert fald, at skulle danne en regering efter et valg i Sachsen og Thüringen i hvert fald. Fordi AfD står til at få omkring 30%. SPD, de grønne, de ligger nede omkring, de ligger lidt for tæt på spærregrænsen. FDP, de ligger solidt under spærregrænsen. Linke, det er sådan lidt afhængigt af delstaten, hvordan de ligger. Men det at kunne samle 50% af stemmerne bag sig, som er det er den måde, tyske regering de bliver dannet på. Man har ikke tradition for mindretalsregeringer i Tyskland. Man vil gerne op over de 50%. Det kan blive utrolig svært, og der kan Sarah Wagenknecht vil gå hen og blive, eller hendes parti vil gå hen og blive kongemager i virkeligheden. Hun er den nye kongemager i Østtyskland. Hvis man skal have regeringsmagten i Østtyskland fremover efter valget her i september, og det tyder alt på, så kan du kun få magten ved at samarbejde med AfD, og det er fuldstændig udelukket, og det vil sige, du bliver nødt til at samarbejde med Sarah Wagenknecht.
Og det er jo klart, at hun så stueren? For vi har haft en debat igennem 10 år omkring AfD. Var de stueren? Var de ikke stueren? De er selvfølgelig ikke stueren, når de ikke kan tage afstand fra nazitidens forbrydelser. Kan de være stueren på kommunalniveau? Kan de være det? Hele den her debat har præget Tyskland de sidste 10 år, ligesom det prægede Danmark i forbindelse med Dansk Folkepartis opkomst. Men AfD har så at sige afklaret diskussionen ved at selv at gøre sig mindre og mindre stueren ved at simpelthen ikke at kunne slippe ånden fra nazitiden, kort sagt. Og den debat kommer nu godt i gang omkring Sarah Wagenknechts parti, Sarah Wagenknecht-alliancen. Ikke? Er hun stueren? Ikke? Fordi man kan sige meget om, man kan drage mange sammenligninger mellem højre- og venstrepopulismen i Tyskland, men Wagenknechts parti har jo ikke nazi-rødderne med inde i partiet. Der er jo ikke gamle naziskeletter i det her parti her. Der er jo ikke gamle paroler fra dengang. Til gengæld har de så nogle Stasi, DDR, paroler og arv med. Men man kan sige, at DDR-tiden var jo ikke præget af gaskamre og Auschwitz og den slags ting der. Så det er meget mindre kontroversielt trods alt. Men det interessante er jo, at hun ikke bare er kongemager, eller bliver kongemager, men der er faktisk udsigt til, at hvis hun går sammen med AfD, Sarah Wagenknecht, altså det er ikke bare sådan, at de skal forbi Sarah Wagenknecht for at få magten, de etablerede partier, men Sarah Wagenknecht, hun kan jo formentlig gå sammen med AfD i Sachsen, og så har de et flertal. Så på den måde bliver hendes magt jo meget større, fordi med et AfD på 35% og et Sarah Wagenknecht-parti på 15% i Sachsen, så har de jo flertal sammen. Så de behøver slet ikke de demokratiske partier, så de såkaldte demokratiske partier, for at kunne danne flertal i Thüringen eller Sachsen. Så der er rimelig højt spil, så at sige. Ja, men er det overhovedet realistisk? Er hun ikke så meget ude på venstrefløjen, trods alt, at det er fuldstændig at skyde sig selv i foden, også over for dem, som stemmer på hende, tænker jeg, altså hvis hun går over og samarbejder med AfD? Nej, men det kan jo være, at AfD så tilbyder at pege på Sarah Wagenknechts parti som ministerpræsident. Altså, det er jo ikke utænkeligt. Altså, man skal tænke på, at i Thüringen, der er der en fra Die Linke, Bodo Ramelow, han regerer i øjeblikket delstaten Thüringen. Så hvorfor kunne man ikke forestille sig, at der var en fra Wagenknecht-partiet, der også kunne blive ministerpræsident? Regerer skal der jo, og de skal have 50%. Men jeg tror, at hele den her udvikling, vi ser i Tyskland med stadig flere partier og stadig flere lister, vil jo nok fremme en udvikling, hvor man bliver nødt til at gå bort fra det her princip om, at at man partout bør have flertalsregeringer. Men at man måske går mere og mere over til skandinaviske tilstande, hvor man også har flere, mindretalsregering, ligesom du har både i Danmark og i Sverige. Det bliver spændende at se, hvis det bliver tilfældet, fordi den er virkelig indgroet, den der kultur i Tyskland med flertalsregeringer. Jeg synes også, nogle gange, når jeg ser på dynamikken i tysk politik, og hvordan debatten udfolder sig, hele det der forhold mellem en regering, som egentlig kan gennemtrumfe alt, der står i deres regeringsgrundlag, og så en opposition, der bare kan stå og skælde ud. Altså den synes jeg også, den dynamik har også, hvad skal man sige, den tegner virkelig tysk politik, og der kommer til at være et eller andet opgør mod det, hvis det er, at de skal til over i mindretalsregeringen. Det bliver ret fremmed for de tyske politikere, kunne man forestille sig. Ja, især over Østtyskland. Og jeg tror, at de Freie Wähler, de stiller også op i Østtyskland, og så er der kommet det der parti, der hedder Werteunion, som satser meget på valgene i Østtyskland. Hans Georg Maaßen, den tidligere chef for efterretningstjenesten, han har også dannet et parti, som satser meget på valgene over Østtyskland, så det kan blive noget... I gamle dage havde Tyskland 2,5 parti, sagde man. Den havde det store socialdemokrati og det store konservative parti, og så havde man et lille bitte liberalt parti. 2,5 parti. I dag begynder man at få 6, 7, 8, 9 partier, altså. Så det bliver mere og mere sådan en babylonsk forvirring, og det er også derfor, at flere og flere i Tyskland taler om Weimar-tilstanden. Altså, man drager den historiske sammenligning med 1920'erne og 1930'erne, hvor, altså før Hitler kom til magten, hvor det tyske
tyske parlamenter var fyldt med en masse partier, og det var svært at danne duelige regeringsflertal. Som jeg har læst det i hvert fald, så synes jeg allerede nu, man kan se, at der i hvert fald er et parti, som er ved at sondere muligheden for at samarbejde med Sarah Wagenknecht, og det er CDU. Der har været diskussion om, efter Europaparlamentsvalget, der var CDU's formand Friedrich Merz ude at sige, vi vil ikke samarbejde med Bündnis Sarah Wagenknecht. Den udtalelse måtte han sådan trække lidt tilbage og sige, det mente han kun på forbundsplan, at der ville CDU ikke samarbejde. Fordi der netop sidder folk lokalt i Sachsen og Thüringen og tænker, det kan vi da virkelig blive nødt til at skulle samarbejde med Bündnis Sarah Wagenknecht, så det nytter der ikke noget, at han kommer ud og siger, at det vil vi ikke. Altså der er allerede folk i Sachsen og Thüringen og Brandenburg måske også, som allerede er ved at tænke over, at det er Sarah Wagenknechts parti, de skal tale med efter et valg. Ja. Det er... Men jeg tror nu også, det tror jeg nok, Merz har vidst hele tiden. Jeg tror, rationalet var at sige, at vi vil ikke samarbejde med dem, og for at maksimere og optimere sin valgkamp derovre, forstå som den rene vare, som forstå som det ene stabile alternativ, for ligesom også kunne føre den her aura af kejne eksperimente, som altid har været CDU's DNA. Og så er man godt klar over, at man efter valget ville kunne sige, ja, men nu står vi i en anden situation, og regerer skatter jo, og vi er nødt til at tage et ansvar. Fordi det ser unægteligt ud som om, at efter et valg til september i Thüringen og Sachsen, der kan ikke regeres uden både FD og Sarah Wagenknecht. Og så vil man nok opfatte Sarah Wagenknecht som det mindre onde, ikke? Helt sikkert. Og man kan også se på mange af de kandidater, der er blevet opstillet for Sarah Wagenknecht. Jeg så, at de har tiltrukket Eisenach, altså byen Eisenach, der hvor du producerede Wartburg-biler i gamle dage, der hvor Martin Luthers borg Wartburg ligger. Hende, der var borgmester der, hun stiller nu op for AFD, for Sarah Wagenknecht-partiet. Så de er ikke kun den her gamle Sarah Wagenknecht, som vi kender som leder af den kommunistiske platform i 1990, som bærer det her parti. Der er mange tidligere socialdemokrater og tidligere linke folk og tidligere, så at sige, bærende institutionelle mennesker, som bærer det her parti, og dermed også giver det en vis skær af respektalitet, kan man sige, ikke? Folk, der har regeret, folk, der har stået for forvaltningen af skoler og kommuner og sådan nogle ting der. Så der er mere vildskab over hos de højre radikale, trods alt. Nu har vi jo talt meget om hovedpersonen her for vores samtale i dag, Sarah Wagenknecht. Jeg tænker, vi skal lige prøve at høre et klip, hvor hun selv kommer til ord. Det er hendes tale oven på valgresultatet ved Europaparlamentsvalget. Det er et klip, jeg har her fra den tyske fjernsynskanal ARD. Das, was wir heute haben, 5% plus, das ist ein Start. Wir werden die Politik in Deutschland verändern. Wir werden dafür sorgen, dass endlich wieder Politik gemacht wird für die Menschen, für Vernunft, für Frieden und für soziale Gerechtigkeit. Ja, hun siger i klippet her, vi kommer til at forandre politikken i Tyskland for fornuft, fred, og så kan jeg ikke lige huske, hvad den sidste ting var, hun nævnte. Social retfærdighed. Social retfærdighed var det. Det klip her, hvad siger det om de folk, som er tiltrukket af hendes parti, de her emner, som hun selv nævner, og så det her ønske om at forandre politikken i Tyskland? Hvad siger det om de folk, der flokkes til Bündnis Sarah Wagenknecht? Det er i høj grad et anti-elite-parti. Det er et parti, der iscenesætter sig som nogen, der er kritisk over for eliten. De taler på vegne af det oversete Tyskland, udkants-Tyskland, dem i de mindre byer, dem, der bliver tromlet af globaliseringen og udviklingen. Når hun siger social gerechtigkeit, så er det så at sige arbejderklassen og taberne i det spil. Dem, som må arbejde, dem må have 2 jobs for at kunne klare dagen og vejen.
Altså, Tyskland er jo et land med en stor arbejderklasse og også en meget lavt betalt underklasse, og de senere år har det været sværere og sværere at betale bolig. Især i byerne er huslejerne steget helt vildt enormt meget. I storbyerne er det nærmest umuligt at få en bolig i dag, hvis du er almindelig lønmodtager. Så mange af de her grupper her, de bliver presset mere og mere ud i forstæderne eller ud til de mindre byer, hvor udviklingen ikke foregår, hvor togene og busserne kører sjældnere og sjældnere, og hvor tingene forvandler. Altså lidt ligesom den her udkantsopgør debat, vi også har i Danmark, hvor Inger Støjberg, som vi startede programmet med, jo står som eksponent for det her opgøret mod salonerne inde i København, opgøret med eliten, den økonomiske elite, den kulturelle elite i de store byer, der hvor man har de store friværdier. Der taler hun på, så at sige, tabernes vegne, og de her folk her har jo også mærket stigende energipriser, og de har gamle biler, dieselbiler eller benzinbiler, ikke? Og det får de så at vide, at de biler er ikke okay at køre i, fordi de forurener. De oplever, at benzinpriserne stiger, fordi nu kan vi ikke få mere billig energi fra Rusland. Hvorfor kan vi dog ikke bare få handlet med Rusland, som i gode gamle dage, for gas fra Rusland, så kan vi få billig energi igen. Så mange af hendes vælgere, dem hun appellerer til, det er jo nogen, der har økonomisk tabt de seneste par år på grund af kan man sige, sanktionerne og Tysklands støtte til, altså det at Tyskland har så at sige kommet i konflikt med Rusland. Det minder mig om en tale, hun på et tidspunkt holdt kort efter Ruslands overfald på Ukraine, hvor hun anklagede den tyske regering, trafiklysregeringen, for at være den dummeste regering i Europa, fordi man med sanktionerne mod Rusland havde afskåret sig netop fra de her ressourcer, og dermed havde fjernet meget af grundlaget for den tyske økonomi, og dermed også meget af grundlaget for netop folks liv og levned. Men det er klart, hvis man er national egoist og tænker på sin egen billige energipriser, og man skal, så er det jo klogt at stemme på et parti som hende, fordi hun vil sikre billig energi til tyskerne. Det samme siger man jo over hos AfD, og det er jo her et stor del af diskussionen også er meget interessant i forhold til Sarah-Wagenknecht. Det er, hun appellerer i høj grad til mange af de samme vælgere, som stemmer på AfD. Og det så man også ved EU-valget, så at sige, aftegne sig. Fordi hvor mange stemmer fik, hvad stod AfD til i meningsmålingerne for et halvt års tid siden? De stod til cirka 22%. Okay, AfD 22%. Her ved valget forleden, der fik AfD 16%, og Sarah Wagenknecht fik 6%. Så noget ser ud til, at AfD har betalt prisen for Sarah Wagenknechts opkomst. AfD har mistet opbakning, til gengæld har så mange af de her populister, der stemte på AfD, der ville stemme på dem, de går nu over og får en anden populistisk variant, nemlig venstrepopulismen. Og derfor er der faktisk også mange i det politiske establishment, der har hilst Sarah Wagenknecht velkommen, fordi de sidste 10 år har det politiske establishment gået og spekuleret på, hvordan fanden kunne man stoppe AfD. Og en måde at stoppe AfD på, det er faktisk at gøre, som Sarah Wagenknecht siger, fordi hun er faktisk med til at holde AfD nede. Til gengæld så får man altså et ny pro-Putin stemme i parlamenterne. Så spørgsmålet er, hvad det kommer til at gavne Tyskland. Det er et ret spændende spørgsmål. Ja, det må man sige. Lige for at knytte en kommentar ind til det, altså man taler også i Tyskland om, at der er rigtig mange folk, som stemmer på AfD, bare fordi det er en proteststemme. Det er ikke fordi, de nødvendigvis er enige med AfD, men fordi AfD går imod den der, altså de etablerede partiers kultur. Og der kan man så sige, der har tyskerne jo så fået med Bündnis Sarah Wagenknecht en ny parti, man kan stemme på som proteststemme, og måske for en del af dem, som tidligere stemte AfD, et parti, som ligger mere i deres overbevisning. Ja. Så det er, der er kommet mere på hylderne for proteststemmerne, så det gør jo det eksisterende tyske demokratiske system mere og mere ustabilt.
Det er hvad vi lige skal prøve her til sidst, Jesper, at løfte blikket lidt og kigge også på, hvordan det gik med de andre partier efter Europaparlamentsvalget, som jeg nævnte i indledningen. Det var en stor vælgerlosing til særligt de regerende partier. SPD gik meget tilbage, har fået det dårligste valg siden sidst i 1800-tallet eller noget af den stil. Det var et helt vildt dårligt valg, de har fået på forbundsplan. De grønne er gået meget tilbage. FDP ligger sådan nogenlunde. CDU er gået lidt frem. Og jeg ved, vi talte sammen før udsendelsen her, om hvad man kan sige om valgresultatet her, i forhold til, hvad der kommer til at ske i tysk politik. Der er ikke vanvittig lang tid til et forbundsdagsvalg, så vidt jeg husker. Er det... der var et forbundsdagsvalg Oktober 2025. 2025, ja, det er næste år. Så oktober, ja. Det er ikke meget tid, den siddende tyske regering har tilbage, og den klarer sig elendigt. Hvad kan vi drage af konklusioner? Hvad er, så at sige, valgets tale? Hvad er det for en denkzettel, som man taler om i Tyskland, som vælgerne de har givet politikerne her? Det sidste først. Jeg tror, valgets tale er, at Scholz var ikke nogen succes, og jeg tror, han er rigtig glad for, at der er EM i fodbold i øjeblikket, fordi det betyder, at opmærksomheden mod det politiske er væk det næste måneds tid. Men derefter tror jeg, at man i Socialdemokratiet vil begynde at overveje, om man skal prøve at skifte kaptajn hos Socialdemokraterne. Jeg tror, det socialdemokratiske skib måske er bedre tjent med at have Boris Pistorius, den populære tyske socialdemokratiske forsvarsminister. Man kan nemlig godt være populær og socialdemokrat i Tyskland, det er Boris Pistorius. Så der tror jeg, at det vil sætte en proces i gang hos Socialdemokratiet. De har muligheden for at sætte Pistorius ind som deres leder og kanslerkandidat. Og det vil selvfølgelig skabe en masse ravage i tysk politik. Men den allerstørste interessante ting er nok, at de her partier er gået så meget tilbage, samtidig med at CDU, CSU stabiliseret og faktisk gået lidt frem. Så du har en helt unik situation nu, hvor de konservative CDU, CSU er mere end dobbelt så stort som Socialdemokraterne, er mere end dobbelt så stort som de grønne. Og det vil sige, at det er ikke sådan noget med, hvem ligger med 1, 2, 3. Altså, CDU, CSU har over 30% af stemmerne nu. De andre ligger og roder ned omkring 11, 12, 13. Det er 100% sikkert, at bare hvis valgresultatet til oktober næste år bliver nogenlunde sådan, som det ser ud nu, så vil det næste kansler komme fra CDU, CSU. Og ham, der nu leder den fløj, da han blev leder for 3-4 år siden, der troede alle, at han bare ville være en overgangsfigur. Han skulle bare stabilisere partiet, han skulle stå for en reformarbejde, han skulle prøve at sørge for, at partiet fik et bedre grundlag, programmatisk grundlag, efter at Merkel havde udhulet alle de konservative elementer i partiet under hendes 16-årige. Så han skulle stå for sådan, så at sige, en borgerlig konservativ revitalisering. Men det var ikke meningen, at han skulle være kaptajn på det konservative skib. Og der ser bare, men han har tænkt sig at blive som kaptajn på det skib der, og det ser ud som om, at det går jo ikke så dårligt for ham, fordi partiet går jo frem. Og så står man jo lige pludselig med scenariet, at Merz mere og mere ligner en kanslerkandidat. Og det er jo også derfor, at han fylder, vi kan se her, han fylder jo de aktuelle tyske magasiner i øjeblikket, ikke? Han er, vil sige, der mand, der stunde, ikke? Altså det vil godt for tyskerne, at de står måske med en Merz-regering om et år. Med mindre, og så kommer vi igen til det her med hvad der kan ske internt i partierne, at der er nogen, der også hos de konservative tænker, at vi skal have en ny leder, en ny kaptajn, ikke? Og så, men det kræver, at der bliver sat noget i gang, noget spil i gang der. Det kan være en Hendrik Wust fra Nordrhein-Westfalen, det kan være Markus Söder fra Bayern stadigvæk føler, at det er ham, der skal være nummer 1 hos de konservative. Og der er også en i Slesvig-Holsten, der kan komme på tale. Und so weiter. Så du har to partier, altså de socialdemokraterne og de konservative, som står med to store personhistorier her i horisonten, når EM er slut.
Så det er jo, altså, ja, det er nok valgets tale. En anden ting ved det valgets tale, det er jo selvfølgelig, at hvad skal der blive af de grønne? Altså de fik 20% ved EU-valget for 5 år siden, de fik 12% her forleden dag. Hvad betyder det for klimaomstillingen? Hvad betyder det for den grønne sag? Hvad betyder det for Robert Habeck og Annalena Baerbock? Fortsætter de bare som intet er hent, eller hvad sker der? Er partiet efterhånden ikke så lille, at det er absurd, de har 2 ledere? Eller hvad? Altså tysk partipolitik bliver jo sindssygt spændende efter EM i fodbold. For jeg tror også, der kommer et opgør hos de grønne. Men mange ting vil selvfølgelig afhænge af, hvad der så sker ved de her valg i Østtyskland, de her delstatsvalg, vi talte om før, ikke? Fordi det bliver også en slags dommer i forhold til. Og det er jo endnu en grund til netop at følge med i, hvad der kommer til at foregå der. Jeg tænker, at vi har talt politik nok, Jesper, og du har simpelthen talt om fodbold så mange gange, at vi bliver nødt til at runde EM i fodbold jo også, som løber i stablen i den her tid. Tyskland vandt 5-1 over Skotland. Stor jubel i Tyskland over det. Jeg så et indslag her ovenpå på kampen, hvor de snakkede meget om, hvor dejligt det var, at alt var forløbet planmæssigt og ordentligt, og der ikke bare været nogle tumulter og så videre og så videre. Og så kan jeg så godt nok læse her til aften, jeg ved ikke om du har tjekket nyhederne her på det seneste, der har godt nok været en hændelse i Hamburg, hvor politiet har skudt på en mand, der var bevæbnet. Han blev skudt i benene godt nok. Altså en fodboldfan? Ikke en fodboldfan. Jeg ved ikke, om det var en fodboldfan nødvendigvis. Der står ikke noget om, hvem han var. Det var en person, som havde gået og truet folk med sådan en hakke. Du ved, ligesom en hakke, man går ned i kulminen med og hugger kul ud med. Og han havde også en Molotov-cocktail i den anden hånd, så vidt jeg kunne læse i artiklen her. Han blev skudt i benene, som sagt. Så der forlyder i hvert fald ikke fra historien her om, at han skulle være død. Men det var altså der, i forbindelse med, at der skal være en kamp mellem Holland og Polen, i hvert fald, at den her hændelse skete. Grunden til, at jeg nævner det, det er, fordi vi jo forinden Europaparlamentsvalget havde det her angreb i Mannheim, som vi har talt om, hvor en politimand blev slået ihjel af en islamist, og der har i det hele taget været også politisk motiveret vold. Der har været en socialdemokrat, som er blevet overfaldet af højre ekstremer, og i det hele taget sådan en dårlig stemning i Tyskland, også på grund af den dårlige økonomi, og så videre og så væk. Og der er der måske nogen i Tyskland, der håber, som du også selv er inde på, sådan en som Olaf Scholz, at her kan EM i fodbold komme ind og skabe en god stemning. Jeg har læst, at der er folk, der håber på et såkaldt Sommermärchen 2.0, som en reference til EM i fodbold tilbage i 2006, da Tyskland også var vært for EM der. Jeg ved ikke, har du selv gjort dig nogle tanker, VM, ja, har du gjort dig nogle tanker om det? Ja, man kan sige, at Tyskland har virkelig brug for sådan et Sommermärchen nu, i den grad. Fordi der foregår så meget politisk vold, som man tror, det er løgn. Og jeg læste også her i forgårs, der var der 2 piger på 8 og 10 år, altså 2 indvandrerpiger, der blev overfaldet af en gruppe på 20 mænd i Mecklenburg-Vorpommern. Altså det er virkelig stærk tobak i øjeblikket, og alle de her kriser, vi også lige har været inde på, har skabt en utrolig polarisering i Tyskland. Så det har de brug for. Jeg tror også, at de har brug for. Altså det, der var det interessante ved det der Sommermärchen der i 2006, var jo ikke, at Tyskland faktisk endte med at vinde VM. De fik kun bronze, men de endte alligevel med at føle sig som slags vindere, fordi man fik for første gang i historien, i efterkrigshistorien, udstillet Tyskland som sådan et gæstfrit land, som kunne arrangere et VM, og jeg var selv dernede, der var fyldt med tyske faner, men der var også fyldt med brasilianske faner, hollandske faner, alle mulige lands faner. Det var sådan en slags karneval, og alle havde det godt i Tyskland, og der var en fredelig stemning, og solen skinnede, og Tyskland var verdensmestre i at arrangere det her, sagde man, ikke? Så det betød faktisk mindre for Tyskland, om de rent faktisk endte med at vinde. De klarer sig hæderligt, men først og fremmest så
så følte tyskerne, de var blevet Weltmeister i Gastfreundlichkeit. Og det her ridderslag, som de fik også fra resten af verden for at arrangere det her, det følte de som det var en stor del af det her sommereventyr. Så det var jo de år, hvor Tyskland blev mere og mere sådan også cool og sådan nogle ting. Men altså, det er jo altså uroen og polariseringen ligger jo meget, meget stærkere nede under overfladen i dag. Og jeg tror ikke, man får i version 2.0 sommermarchen, må jeg sige. Men landsholdet har jo i hvert fald startet med at spille positivt og underholdende og med til at give en god karma omkring selve landsholdet. De har fået en god start på den måde, og man kan da håbe på tyskernes vegne, at de får sig et sommermarchen igen. Men jeg gælder ret i, at tingene har godt nok forandret sig noget i Tyskland siden 2006, det må man sige. Det er i hvert fald sjovt at følge Kroos. Altså, det er jo meget Kroos' tilbagekomst til landsholdet, der har skabt den her optimisme. Ikke? Og han er en af de få på holdet, der var med i 2014, der blev verdensmester i Brasilien. Ikke? Så han er den her ældre herre, der kommer tilbage fra Madrid og får rusket op og samlet holdet, og også de her unge kræfter, der ikke rigtig har kunne spille så godt sammen på det tyske landshold. Han bærer nogle tyske værdier, nogle tyske dyder ind og siger, nu gælder det her, nu gælder det landet, ikke? Nu må vi stå sammen. Ikke? Og det er jo ligesom budskab i det her polariserede Tyskland, som Kroos han på en eller anden måde bærer på, det er, at nu skal vi altså til at spille sammen, vi skal til og det er jo hold med mange etniske baggrunde, ikke? Og det er ligesom det tyske samfund, et land med store etniske baggrunde, at nu skal tyskerne til at spille sammen, så der kan godt ligge en politisk signalvirkning i det også, og det interessante ved Kroos er, udover at han er verdens bedste playmaker og laver de her afleveringer, som alle, hvor tyskerne tit ender med at score mål. Men det interessante er, at han er den sidste østtysker i tysk fodbold. Kroos, han blev født i DDR. Han blev født i sommeren 1990, mens i Greifswald, mens det område stadigvæk var en del af DDR. Så han har faktisk på sin dåbsattest DDR-stemplet, ikke? Så der ligger også noget, jeg ved ikke, men han er bare en interessant skikkelse, at hvis det er ham, der ligesom kan ruske op i tyskerne og sige, nu skal vi altså til at spille sammen, nu skal Tyskland vinde, både på banen og ude i samfundet. Der har han jo noget til fælles med den person, vi også har talt rigtig meget om i dag, nemlig Sarah Wagenknecht. Vi er nået til vejs ende, Jesper. Jeg vil lige sige, før vi runder af til lytterne derude, hvis du kan lide Stammtisch, så vil jeg virkelig opfordre dig til at dele programmet med dem, som du kender, der måtte være Tysklands interesserede derude. Og jeg kommer til at tale lidt mere om i nogle af de kommende programmer, og måske også på sociale medier, om hvordan man i øvrigt også kan støtte programmet. Ellers så vil jeg bare sige tak til dig, Jesper, fordi du var med i dag og talte så udførligt om Sarah Wagenknecht her, den nye magtfaktor i tysk politik, som jeg ser det. Selv tak, det var en fornøjelse. Og jeg regner med, at du kommer til at være gæst igen her i Stammtisch, ligesom du også var tit med i Genau. Vi ses uns. Wir sehen uns. Tschüssi.